Velkommen tilbage her på B-streamet i E-Superligaens 7. runde. Vi er halvvejs denne mandag aften og skal til at have gang i det her opgør snart. Hobro og Randers, et yderst interessant opgør. Tyrer han den efter ham, ja. Da han kastede ud. Det fungerer meget godt, fordi Beck kommer frem her. Messi. Ja, så kommer Messi, godt, så kommer Bates venstre ben. Messi er med. Og der spiller han højt til Beck. Det er super, og der viser han igen sin offensive stil. Den kommer her langsomt nu. Det er en god vending. Han får drejet godt rundt, og så allerede... Han ved godt, hvad der skal ske, det han vender rundt på joystick her. Her har han set Hazards løb. Hurtige kontra. Nej. Her har han ikke helt nok med fremme. Han har helt muligheden med fremme, når han angriber Hazard. Det er kun... Øj, hvor er det godt. Igen Beck 2-0. Det bliver han straffet for. Og det er med meget, meget få spillere, han gør det. Altså, det er jo sådan en 3-7 situation, noget den stil. Og så får han alligevel lagt de rigtige afleveringer. Alligevel taget de rigtige træk, de rigtige driblinger. Så tror jeg, det godt kan være nøglen til at komme igen. Han har også haft nogle store chancer. Hazard ikke har også været en smule uheldig. Udmærket situation her. Masser af folk med fremme. Ronaldo kan blive retvendt over til venstrebenet. Ja, så en god afslag. Han står derovre til Chesney, men bliver alligevel nødt til at hoppe og springe. Til at flyve efter den. Forsøger stille og roligt at bygge op her. Hassan på venstrekanten. Neymar. Det er fint spil. Gullit. Godt spillet, så bliver der plads. Er der flere derinde? Den ryger forbi. Og så kommer der nok et sakse her. Nej, en utrolig redning. Genpresser her, Hassan. Det er godt nu her. Det er måske en fin mulighed. Ronaldo. Hold øje med keeperen. Ronaldo fortsat. Gullit er med. Ronaldo møder siden. Sådan, der er kommet ind. Gullit. Så nu her. Bliver der plads. Det er rare. Modsat ligger... Ja, holder god ro i det på sådan, at han putter mange der ind i boksen. Så Gullit! Det kan jeg ikke se. Sådan der. Endelig. Det er meget godt lavet. Til stor jubel. Og der havde han ingen chance derinde. Keeper Chesney. Og kan han så nå det? Hassan, kan ikke. Han skal skynde sig at få fat i bolden, hvis det skal lykkes det her. Og så... Sådan er slut. Er tiden altså ved at være udløbet? Når han det? Der er sgu en mere. Han når faktisk frem. Så mister den anden der. Så slutter den der. 1-2 altså. Hassan Player får ufattelig mange. Ja, det siger Beck også her. Du kunne have scoret mange mål. Nå ja. Det er et yderst interessant returopgør, vi har. Skal have sat gang i her, Mohamed Al-Bacha. Til venstre mod Joachim Lynge. Gullit. Ja, det er fint. Der er på kanten offside. Han prøver at trække det her. Neymar. Oj, det er gode ting. Det er rigtig gode ting, det der. Han kommer til helt fri! Ej, hvor er det godt lavet. Og der var den! Ja, helt godt lavet. Ja. Jubler som Juni, da han scorede med Saxe mod City. Det var den. Ej, det er godt lavet. Prøv at se de ting, der sker hernede i hjørnet. Det er det, jeg sagde. Ja. Og så kommer der sådan noget her. Altså, det er ikke bare noget, de gør hver gang. Det kræver koncentrationen. Oj, og så er der lige ved at ske noget her. Der kan han ud til den, eller hvad? Der kommer en modspark fra... Tilfældig! Hvad er der for dig? Mohamed Al-Bacha's keeper der. Ja, spørgsmålet om... Ja, det var sikkert meningen på en eller anden måde. Ja, det er jeg ikke i tvivl om, det var. Og der, Gullit løber i dybden. Får den her. Han har også plads i noget. Mars Bisvig! Og så er det lige nu. Det er lige på mål. Det er lige på udebanemål. Ja. Uhyre intenst opgør vi i gang i. Øj. Nej. Nej. Hvad sker der? 27 minutter bliver de enige med vores admin om her. Og det betyder altså, at vi starter kampen forfra, går jeg ud fra, og så spiller de indtil der står 27 på tavlen. Så er vi altså noget lignende, der normalt vil være 80. minut. Ja. Cancelo. Neymar ind på midten. Kommer måske op her til Gullit. Mohamed Al-Bacha med under 10 minutter igen. Og det er en meget klogt skud, det der. Fordi man regner med, at han skyder kort, og så skyder han over i det lange hjørne. Og så er det aller sidste mulighed, det her for Lynge. Det kommer. Han skal over midten, hvis han skal nå at holde den. Det er han. Og så skal vi selvfølgelig også lige afgøre... Her. Og så må han ikke smide den fra nu af. Han får den her. Det er sidste mulighed. Det er aller sidste mulighed. Lynge ind i feltet. Og hvad så? Og så er det smule. Han får den, og det vil sige... Mohamed Al-Bacha! Tager sejren! Mohamed Al-Bacha er Hazard Player.
besejrer Lyngør Bæk for Hobro. Åh,